Ja, så vil jeg snakke lidt om min konklusion. Jeg vil sige, at ud fra det her, der, der vil jeg sige, at det har rimelig stor betydning for unges fremtid, hvordan deres kultur omkring dem er bygget op. Det er rimelig vigtigt for dem, at de får den ordentlige opvækst, og at de får nogle rigtige og gode værdier hjemmefra. De her værdier, de indgår i den kultur, man lever i, og derfor synes jeg, at det er vigtigt, at man som ung får de rigtige værdier med sig hjemmefra. Jeg vil så sige, at de her kulturer, der kan nok opstå konflikter, hvis kulturerne krydser hinandens grænser. De her multietniske kulturer, der er i det danske samfund, de kan have et problem med at integrere sig, og måske holder den lidt for meget for sig selv. Så på den måde vil jeg sige, at at være ung i et multietnisk samfund, det kan have problemer. Man har ikke helt den samme kultur hjemmefra, og der vil måske være folk, der har fordomme omkring dem. Jeg vil sige, at Grænsted er det ikke helt så slemt. Jeg har ikke rigtig oplevet endnu, at der er nogen på baggrund af en anden kultur, eller med en baggrund fra en anden kultur, der har haft problemer med at integrere sig ordentligt. Og dem jeg kender, og dem mine venner kender og snakker med, der bliver aldrig sagt noget dårligt om, bare fordi de kommer fra en anden kultur af. Er de forkerte, hvis man kan sige det sådan noget. Der vil selvfølgelig altid være forskel på, hvordan vi ser på tingene, som for eksempel religion. Men det vil jeg sige er lige meget, da vi bare alle sammen er mennesker. For nogle er det selvfølgelig ikke lige meget, men i det samfund, vi lever i dag, har unge måske nemmere ved at acceptere, at man ikke har en kultur, hvor man værdsætter Gud meget, men samtidig også passer sin egen kultur godt, og det bliver man ikke dømt for.